Jeg var der, der var stor på os. Ja, den der. Du kan lade om penge, så meget. Hun dækker, hun er jo fast. Ja, det er. Hun er gjort, at jeg kisser, at der man lægger. Nå. Hvad der var givet, at kisser der man, at det er. På, så skal kisser der man. Det skal gå, det er gå. Og så det er lægt, du vinder, skal gå, det sidst. Vend den her, nu. Men min mån, mån, jeg er båt. Båten, ja. Båten, ja. Ta i mån, i mån i lade. I mån i lade, da de. Sæt og vet, Marie Kredi, i pasrupa. Papøter mån, bag. Ha? Ta bort kapta sig. Un. Un, ta fai kapta sig. Ta fai kam un, tat bej. Du bras ved den. Es mykat. Ha på så stro. Tat bej. Nu kan nøj på rett her i bøyen. Nu kan nøj. Jeg kan bøyen. Nu kan nøj. Nu kan nøj. Nu kan nøj. Nu kan nøj. Nu kan Ta, ta të bëjo. Ku kam? Ku kam kjegjet? Ku kam fëti hon? Ku? Ku të vete? Ku të vete? Se mu vjen gjeni të kjegjet. Epa tja, do pastrua pos. Kjeti në tja. Të kalon peng të madhë. Hun dækker, hun er jo fast. Ja, det er. Hun er gjort, at jeg kisser, at der man lægger. Nå. Hvad der var givet, at kisser der man, at det er. På, så skal kisser der man. Det skal gå, det er gået. Og så det er lægt, og vinter skal gå, det er sidst. Hvad den er her, nu. Men min mån, mån, jeg er båt. Båten, ja. Båten, ja. Ta i mån, i mån i lade. I mån i lade, da de. Sæt og vet, Marie Kredi, i pasrupa. Papøter mån, bag. Ta bort kapta sig. Un, un, ta fai kapta sig. Ta fai kam un, ta t bej. Du bras ved den. Es mykat. Ha på så stro. Tak, bæ. Nu kan nøj på rett her i bøyen. Nu kan nøj. Jeg kan gå inn. Nu kan nøj. Nu kan nøj. Tik. Er det på meg. På rett her i bøyen. I sånn. Ta. Ta det bæ jo. Kuka. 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 Ku kam fëti hon, ku? Ku të vete? Ku të vete? Se mu vjen gjeni të kjetë.